Hej, velkommen til. I dag der er en lille video sammen med Xiaomi. Han sad og streamede, og han spurgte, om vi ikke kunne spille noget Fortnite, og det sagde jeg til. Og vi nåede ikke spille så meget. Vi spillede lidt, og jeg fik mit Crowned Victory Royale nummer 10. Så det kan I se, hvordan det skete, hvis jeg ikke allerede var til streamen. Der var en par stykker, der så med, så det kan være, at der er nogen af jer. Ellers så får jeg se her. I går i gang, vi går lige ind og åbner en gave. Det kan vi lige så godt. Det er vist noget, man kan få et skin her nu. Men jeg mangler stadig åben den her, så den tror jeg bare, vi åbner, så jeg kan få et skin i morgen. Selvom, at det er jo vist bare en anden farve af hende der, Blizzabelle. Hun hedder vist eller andet nu, men det er vist bare hende en rød version. Okay, den er også, det er også meget fint. Holy hatchets, hatchets, ja. Okay, vi kan få skin i morgen. Wait, han står. Okay. Hej. Creepy. Nå. Ja, lad os bare komme i gang. Så er det at tryhardet i Fortnite et øjeblik, så jeg ikke nemlig kigge chat. Gamer. Nå her, han har ramt, altså han har ramt meget. Der er nok her, man. Vi kan godt på bakken og launch derfor, hvis det er. Dum gris. Au! Dum gris. Ja, der kan jeg rigtig. Fedt. The Great Escape. Det er sindssygt lavet, den er. Bruger bare alle mats, der var. Ja. Sådan er det, når jeg skal redde min ven, så mats det lige ud. Så skal jeg jo have dig i live, det er vigtigt. Det er rigtigt. Men det er rigtig kønt, det jeg laver. Bare roligt. Stop. Der er folk over det hele lige nu. Det bliver nok ikke lige nu, jeg får dig op. Fuck it. Lige der med det der. Ja, det er det godt. Jeg skal sprays lidt her. Jeg kommer med. Og vi chiller lige her lidt. Har du ikke mere? Ja, det er ligesom lige mere healing end mig. Så. Og klar, jeg no-scoper ind med ham. Fuck. Jeg kan ikke købe. Nej, den væg, der var editet. Ej, de var irriterende. Ej, hvad er det? De holdt også bare inde. Ja, altså. Der kunne man ikke gøre så meget. Det kunne man ikke. Jo, hvis jeg havde ramt noscope, så havde jeg haft en chance. Men jeg har en lidt dårlig landing. Vil jeg sige. Så der er lidt på den her bro. Så har jeg en Spider-Man-ting. Kom også. Jeg kan høre julemanden. Er sådan herude. Og lige. Hvordan? Det er min gave. Jeg må ikke tage min gave. Han er derude. Han har en SMG. Show me. Kommer. Dum banan med en SMG. Altså, Show me, det er the one, det kan jeg mærke. Sleepy sound. Ja. Jeg vær med det der. Hvorfor alle bare skal spraye så meget? Jeg kan ikke lide det. Hvor er der nu? Hvor er den linje? Åh, for. Hang mats. Nice. Ja, jeg er meget low. Jeg tror, han har nogle mats. Jeg har nogle mats, jeg måske kan droppe det der. Han har masserne her. Det er faktisk ikke dumt lige at få. Åh, oh, det var ikke det, jeg ville. Ved du hvad? Det var ikke meningen, men... But it works. Der var lige det match, jeg droppede den min til dig. Nå. Er jeg nede? Fuck. Var det det værd? Det var nok ikke nej. 20 sekunder, 20 liv. Ja, nej, det var ikke ham. Det var en anden, der prøvede at bygge op. Jeg havde noget raw heal om det. Vi har det mest gæld, og vi har det. Okay. Her, bare brug den der. Hvor står den anden? Jeg ved ikke. Jeg skal bruge lige dit healing her. Han er død. Kan jeg lige få et... Nå, er der mere i den der? Nej, der er ikke det. Fuck. En her også. Fuck. Hvorfor er der en her nu? Ikke rammer. Fuck. Hvorfor? Er der folk overalt? Tommy, jeg kan ikke lide det. Jeg tror, det er en person. Det er en kaktus, der står og kigger på mig.
Hvor han kom ind over. Og det er jo AI's. Nå. De skulle bare ind. Fair nok. Hvor er han død? Hvor er han havde de der sniper, så skal jeg have den. Jeg tjekker lige. Er han ude syd? Jeg tjekker lige om det er ham. Han bliver ramt. Han død ikke af det. Som ham. Og så højre først, kommer. Han bliver ramt 60. Træ, crack, tan, forstår ikke hvad der sker. Super, så er der en tilbage. Jeg ramte dig, ven. Men ikke du er blevet ramt af det, men altså. Fuck. Jeg kan ikke lige peek. Ja, jeg kan ikke rigtig få det op. Jeg har den legendary ting. Den er lidt mere laser måske. Jeg fik den ikke med. Ja. Yeah. Det var Anders. Det skal ikke være nemt, der holder op. Og det var mit 10. Crown Victory Royale, det der, Xiaomi. Uff, jeg har 0. Ah, har du ikke en? Nej. Har du? Nå, det tror jeg faktisk, du havde. Okay, kom ind i det her vindue. Kom væk, vindue. Nå, tyk, Xiaomi. Men jeg har taget på her over julen, det derfor. Ah, fanden. Lige vær med det der. Der er en knockdown. Er det AIs? Det er AIs. Åh, for søren da. What the... Tommy, jeg bliver død til en AI. Jeg mig rigtig godt lige nu. Holy... Shit. Er det godt nu? Ikke engang, men det... Ja. Det er alt andet med dem. Dem der rammer de bare rigtig godt. Han skal bare lige... Det er en anden. Jeg har ikke lige lavet den væk bag mig. Det håber vi ikke, der kommer til at koste os. Hvor er en gulag som gik? Det vil jeg gerne. Åh, en gulag. Okay, de har godt loot. Det er meget godt, at de ikke skød så meget på os. Ja, tog lidt på dig, men... Men så tog det guld AR'en og guld... SMG'en, og jeg tog også lige guld sniper. What? Okay, hvad for en af dem vil du have? Guld sniperen. Okay. Ej. Hvor var det glat med SMG? Hold i øjeblik. Ja. Det var ikke engang mening. Det er bare at spamme de to. Yep. Jeg er stadig ikke reloadet. Det er ikke tid til. Jeg bruger bare alle mine mats. Mange af kassen kan jeg ikke nå. Ej, de er laseret. Det vil jeg sige. Hold det, Pixie, hvis der. Jeg kan ikke, men du må godt tage med. Oh, endelig på mig, hvad fanden? Endelig på mig. To mand, tror jeg. Yep. Hey, kan I komme ud af det her? Fuck, ja. Over nu. Han får på væk først vej. Jeg rammer ham 108 eller sådan noget, eller 120, men han får væk først vej. What the heck? Nå, okay. Hvor er det, jeg har en dårlig landing igen? Jeg kan ikke lide det her. Jeg tager juletræet midten. Okay, jeg lander i en båd. Jeg håber, du er good, fordi jeg er ikke sådan... Det er sådan meget, jeg lige pæt ind. Det er jo heldigt. Prøv at være lige med, så er der Xiaomi. Vi bringer ikke ud i dag. Fuck! Nej, nu er du mig lige overrettet, ikke? Nope. Du lagde under noget, jeg kunne ikke lige komme under. Åh. Oh. Han er lige sådan nærmere. Det er lidt spændende, det. Kan lige lade være, eventuelt. Ja, det kunne du give. Nej, det tager jeg simpelthen nej. Okay, super. Det vil være at ramme alt igennem, marker. Jamen, det er jo ikke sjovt, nej. Så må du respektere det, nej. Jeg sagde... Kæft, hvor du irriterende. Så kommer hans marker også. Han kan sikkert også holde i bunden. Yep. Det er så hyggeligt, det her.
Røg, den er ekstra på mig nu. Ja, svar din telefon. Shut up. Kæft, de var irriterende, de to også, unge. Jeg ved ikke, om du er klar over, hvor irriterende de var, faktisk. Jamen, så er du godt. Jamen, kæft, de var træls. Det udlægger al julestemning. Det er godt, julen er slut næsten. Men holy shit. Julen slutter om 6 timer. Gør det? Okay. Så det vil jeg sige, efter anden juledag, så er den slut. Okay. Noteret. Er vi enige, eller er vi uenige? Altså, jeg hører julemusik ind til nytår, eller sådan noget, plejer. Hører du julemusik af dig selv lige nu? Nej, ikke lige nu. Ikke når jeg spiller for, nej. Hvis jeg bare sidder og chiller, som det så gør jeg det. Jeg sørger ham for 110. Okay. Men der er mange mennesker nu. Nu kommer der også en med en sniper. Altså, hvad fanden? Kan du lade mig stikke af? Tak. Altså, hvad? Det er totalt ikke julestemning, det her. Altså, hvad? Hvorfor er det? Mange mennesker, Shumi. Jeg ved godt, at julen det handler om at være sammen med andre, men der er måske lidt for mange. Jeg lander lige herovre. Jeg tror, der er en mere. Der er en mere. Der er herude. Er du? Sådan, Shumi! Yes. Det gav sådan en. Han er ovenpå her. Nej, hvor er han henne? Han er på mig. Nå, okay, what? Okay. Jeg troede, han var over mig. Og en fan kommer ind på siden af mig. Hej. Hej, kom igen.